Jeg kan plukke øjenbryn. Er det ikke spændende? Gør det lige. Så de alle sammen kan se, hvor lækker du er, når du plukker øjenbryn. Jeg kan ikke se noget i din iPhone. Jeg skal lige smage et spejl. Jeg må så ikke lige gøre det uden fejl. Det er min pensel. Hvorfor filmer jeg det her? Det ved jeg heller ikke. Man kan slet ikke se det med webcam. Det gør ondt. Han er gigafjusket. Ej, det ligner en pose under øjnene. Ja, ved du hvad, det har jeg også set. Grimt det der, jeg har. Prøv at se. Min hånd ligner en dævel. Hvorfor kigger godt på ham? Han står der og kigger på sig selv i spejlet. Jakob, han er bøse. Bare så I lige ved det. Hvad er det? Hvad med at også hive håret ud i din næse? Jakob, præcis. Lige med den der. Jeg kan godt finde ud af det. Nej, du kan ikke, og du vender den forkert. Det? Ja. Ej, det kommer med. Ja. Jeg troede ikke engang, den virkede. Stykke til hovedet, kun til håret. Au. Det vurderer noget monobryn. Ja, du har snart gjort det der i 2 minutter. Gennem. Jakob? Ved du hvad? Klokken, ikke? Den er 16:17 lige nu. Er den? Det er helt vildt. Og jeg har blå øjne. Og så bruger jeg briller. Ved I hvad jeg kan gøre med min lille tå? Der er virkelig mange. Ja, Jacob, der er mange. Hvor er det stenere end det her, mand? Den ligger vi også op på YouTube.